På Teater Katapult kan du opleve forestillingen John Lennon er død den 7., 8. og 18. november. Bag titlen gemmer sig en ikke helt almindelig forestilling. John Lennon er død handler jo om John Lennon, som er død. Og nu sidder han så i Skærsilden. Og Skærsilden er i denne her version en form for luset bar, møllet bar, hvor der også huserer en barmutter / stripper, som John Lennon kalder for Little Asian Angel. Og de to er umiddelbart hinandens eneste selskab, indtil elevatordøren åbner, og der træder en ung kvinde ind. Det er, nu skal jeg se om jeg kan huske det, en meget langt navn, Fanny, Viola, Rosemynte, Maria, Christoffersen, Christensen, Hansen, som er blevet så deprimeret over verdens tilstand, at hun er i færd med et selvmordsforsøg. Og hun og Lennon indleder så en samtale, og efter det begynder der så at ske en masse endnu mere mærkelige ting. Ja, altså jeg valgte John Lennon som figur, fordi jeg blev inspireret til stykket af en dokumentarfilm, jeg så, som hedder Bed Peace, og man kan se den på YouTube. Det er en dokumentar, der handler om John Lennon og Yoko Onos Bed In For Peace under Vietnamkrigen, hvor de iførte sig hvidt tøj og lagde sig ned og lavede en fredelig protest for fred i verden. Og der blev jeg rigtig ramt af deres tro på, at verden kan ændres til det bedre. Og jeg blev også ramt på min egen manglende tro på det samme. Og ligesom begyndte at tænke over min egen kynisme, og også min egen generations måske lidt manglende politiske engagement. Og det er noget, jeg selv skammer mig lidt over og undrer mig over. Så stykket blev ligesom født ud af de tanker. Forestillingen af Sofies debut som dramatiker. Jeg vandt en konkurrence, som hedder Dramatisk Debut. Og det er en konkurrence, som Teater V udskriver hvert andet år. Hvor alle kan indsende et stykke. Og man kan være så heldig at vinde, at få lov at debutere som dramatiker. Og det er sådan, det her stykke er blevet til. Med forestillingen har Sofie også modtaget Dramatikerforbundets talentpris i år. Forestillingen John Lennon er død kan som sagt opleves på Teater Katapult den 7., 8. og 18. november.